Stiga Super Outdoor. Et bordtennisbord, der er udviklet til udendørs brug. Yeah. Det er udviklet således, at det kan tåle vind, vand, vejr, alt. Wow. Køb i dag og få Stiga bordtennisbat Polaris 4 Plus med. Et hurtigt bat til dig, der gerne vil have fart i dit spil. Woohoo. Og mulighed for et okay spin. Oh yeah. Battet er rigtig god kvalitetsbat, i et solid kvalitet, og det ligger rigtig godt i hånden. Stiga. Super bat, super pris, super bord. Stiga er en af verdens førende bordtennisleverandører. Og som vi kan se her bag os, har vi et strålende eksemplar af et bordtennisbord, som kan blive dit for kun 75.200. Og nu tror jeg vil ind og afprøve det fantastiske bord med mit dejlige Stiga-bat. Så se med her. Og som I kan se, så overgår Stiga alle andre bats. Så køb Stiga. Det er en opfordring herfra. Stiga Super Outdoor. Wow. Slå til nu og få bordet samt 700 bolde, 700 bat, 700 alt. Nej, You did.